Thank you.
første 3 dage, der er sådan, okay, lige efter stoppet af. Og så begynder man bare at køre, så jeg ligger bare i min seng hele dagen. Ja, det gør det. Det er jo ikke sygt. Men hvad skal jeg lave? Jeg skal jo ikke bevæge mig. Hvis det drejer sig om en lidt længere periode, en aktivitet over en lidt længere periode, så er det sjovere at spille bordtennis end at lide sig selv. Så er vi klar med at komme med i hånden. Næste år har vi jo sidste kund mod Karoline Pilsen.